En udvidet selvangivelse skal udfyldes af folk, der ejer enten en enkeltmandsvirksomhed, et interessentskab eller et anlæg, der skaber vedvarende energi i form af f.eks. en husstandsvindmølle eller solceller. Din udvidede selvangivelse skal udfyldes samtidig med, at man udfylder ens almindelige selvangivelse. Der er blot tale om nogle flere felter, hvor man skal redegøre for virksomhedens drift, altså hvor meget man har tjent. Den udvidede selvangivelse skal udfyldes senest den 1. juli i det efterfølgende regnskabsår. Det betyder, at for regnskabsåret 2012 skal den udvidede selvangivelse udfyldes senest den 1. juli 2013. Det kan anbefales at gøre det lidt før, da Skat-server typisk er overbelastet lige de sidste dage op til indberetningsfristen. Når man udfylder ens udvidede selvangivelse, har man mulighed for at vælge 3 beskatningsformer. Man kan vælge den almindelige personskat. Det er den, man kører efter som standard. Man kan vælge virksomhedsskatteordningen, eller man kan vælge kapitalafkastordningen. Kapitalafkastordningen er en god idé, hvis man har en stor egenkapital, mens virksomhedsskatteordningen kan anbefales, hvis man enten har en større gæld med mange renter, da man her kan fradrage en større procentdel af ens renter end almindelige, eller hvis man tjener mere end grænsen for topskat, altså 389.900 kroner, da man med virksomhedsskatteordningen kan lade pengene opspare i ens virksomhed, som man også kan med et APS eller et AS. Man skal med en virksomhed, hvor man skal udfylde udvidet selvangivelse, sørge for at gemme ens regnskab, ens bilag, altså ens bogføring, i 5 år. Det er for, at Skat kan komme tilbage og se ens bilag, hvis de ønsker det. Det er kun virksomheder, altså enkeltmandsvirksomheder og interessentskaber, der skal udfylde en udvidet selvangivelse. Selskaber, altså APS og AS, skal lave et årsregnskab, der bliver til en årsrapport, der sendes ind til Erhvervsstyrelsen.